Tredje gang manden heller i finalen. 0-0. Kom, Fred. Hvor er der på, Fred? Fortsæt! Ja, det er hånd, rejse på plads igen! Fred, pas på! Kom op! Bare fortsæt! Kom ind imod ham! Så kom med, Fred! Kom! Det er nu! Hold hvor den kommer! Den bliver lang, den der. Løb af bank! Det er godt, bank! Skyd! Næste gang, vi krydser, kommer han forbi. Ja. Godt, Jonas! Det er godt, Jonas! Kom med! Kom med, bagkæde! Er det godt, Kloster? Er vi klar igen? Det er godt, gutter. Er I klar, I to? Ja. Ja, her er ind til mig. Skifter næste gang. Få lige lidt at drikke, ikke også? Begge to. Så er I helt klar. Kloster, kom! Så finder vi hver sig! Så er der en mål! Bare løbe, bank! Hold da kæft! Kom, vi skal med, Bagke! Helt op! Helt op! Sådan, Robert! Kom med, bagkæde!
Kom, det skal være vores! Kom der, Jule! Ud af Fred! Kom igen så, videre! Ideen er god nok! Afsted, Fred! Tro på det, Jakob! Tro på det! Ja, med sekseren, Fred! Kom så, Jakob! Pres ham! Op til det! Op til det! Han hopper efter ham, mand. Kom nu med! Sander! Og Oliver! Kom med, Bauke! Ja, det er sødt, Oliver! Det er godt arbejde! Kom, Oliver! Kom, Oliver! Direkte! Ej, det er synd, Oliver! Kom igen! Fred! Yes, Jukki! Okay.